Ej, pis! Jeg kan den næsten. Skala FM. Louise, nogle gange, så siger du ting i radioen, uden måske jeg lige har gennemtænkt dem helt, ikke? Mm. Og det var også tilfældet tidligere i dag, da du sagde, at du kunne noget, som jeg er meget spændt på, om du faktisk kan. Lad os lige spole tiden sådan cirka en times tid tilbage. Deep Purple kommer til Danmark og spiller i Royal Arena den 29. september. Og vi må jo ikke glemme, at det er bandet, der har leveret det her guitarriff, som de fleste af skal spille med på. Kan du det? Hvis jeg får en guitar ind i løbet af morgen, vil du så kunne spille det, Louise? Ja, det er jeg ret sikker på. Ja, sådan sagde du for godt og vel en times tid siden, Louise, og jeg er en mand, der holder mine ord, så jeg har været rundt på hele radioen, fået hjælp af nogle dejlige kollegaer, og har altså fundet en guitar nu. Du har sat dig klar over på scenen. Er du klar? Ja, klar. Okay. Ja, klar. Så vil jeg gerne lige præsentere dig. Ja. Ikke? Fordi jeg har selvfølgelig sørget for nogle lydeffekter osv., så det føles som så meget som en koncert som overhovedet muligt, ikke? Ja. Mine damer og herrer, ladies and gentlemen, tag godt imod live i radioen til 100.000 af mennesker, Louise Lund og hendes guitarriff. Hallo? Hvad så? Hvad så er I der? Er I klar på en fest? Lige et øjeblik. Jeg tager den igen. Rolig, ro på. Hey, jeg har ikke sagt noget om, det skulle lyde godt. Jeg har bare sagt, jeg kan. Okay? Giv mig en chance her. Der er også nerver på. Tænk lige på, hvor mange mennesker, der sidder og lytter med lige nu. De sidder og altså, har brugt deres morgen på at lytte til verdens bedste morgen, og det er det her, du serverer for dem, Louise. Ja, men jeg har ikke sagt, det lød godt. Jeg har bare sagt, jeg kunne, og okay. Giv mig nu en chance. Du får den sidste chance her, Louise. Værsgo. Det ved jeg ikke, om vi nogensinde skal gøre igen det der. Vil du ikke love mig, du lader være med at låne den slags i fremtiden, Louise? Jo, tak. Hold nu kæft, det her det er verdens bedste morgen. Det er Skala FM. Klokken den er 24 minutter over 7. Godmorgen.